Kære Katrine og Daniel, lad mig byde ikke alene jer to, men også jeres familie og gæster, som kommer helt fra Schweiz, Island og Fyn, rigtig hjertelig velkommen på denne helt vidunderlige sommerdag. Så tilspørger jeg dig, Daniel Mathias Høgh. Vil du have Katrine Grønfeldt Høgh, som hos dig står til din ægte hustru? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Katrine Grønfeldt Høgh. Vil du have Daniel Mathias Høgh, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Choices that